Hos Antik & Kopier i Ringsted har de den helt rigtige løsning, hvis man har købt det gamle hus med de skæve gulve, de helt umulige vægge og måske også en masse kringlekroge. Nu skal jeg lige ind og se, hvad de har. Man kan se her, at de har fundet ud af at lave et system, som er rigtig lækkert og fungerer helt som moderne, fine køkkenskuffer. Men alligevel har det hele den der atmosfære, eller udstråler den atmosfære at være rigtig gammelt. Meget lækre låger i en farve, som passer helt ind i det der måske gammelt bondehuskøkken. Og så har de lagt en plade på her i mørk egetræ, som faktisk er blevet bejset og olieret. Meget fin detalje. Så det vil sige, at man kan jo faktisk få et køkken, som er helt up to date, men alligevel i et gammelt hus, så man holder stilen og har det lækre moderne. Heroppe i emhætten kan jeg se, den har de også fået lagt ind i træ og malet det samme farve som resten af køkkenet. Det ser faktisk rigtig fint ud, og indenunder der er en super moderne emhætte. Her kan man se, at de også har valgt at lægge en meget flot porcelænsvask ind. Og det er jo med til at ligesom understrege, at det her måske skulle sidde i et gammelt bondehus, som bare er blevet opdateret med et af de her fine køkkener. Hernede der har de noget andet, som jeg lige skal ned og kigge på. Meget lækkert. Skal I se her. Her har man valgt at lægge en zinkplade oven på en skænk. Og det giver faktisk en meget lækker overflade, og det kan man faktisk bruge på mange forskellige ting. Man kan også lave spiseborde med det. Det bliver meget flot, og så er det utrolig nemt at holde. Firmaet har også specialiseret sig i at lave bogreoler og forskellige klædeskaber og badeværelsesløsninger. De kommer simpelthen ud og måler op, og så får man det lige, som man vil have det. Og så er det lige meget, om de gulve er skæve. Har man brug for det rigtig store spisebord til at have hele familien samlet rundt om, så skal man næsten have sådan et rigtig solidt bord, som man ser her. Det er et egetræsbord, som er blevet lavet helt efter mål også. Og så har det fået noget olie. Og det bliver faktisk lavet, så det ser gammelt ud. Men det kan selvfølgelig også laves i en helt stram overflade, hvor man kan bruge det i et moderne hjem. Rigtig lækkert.